Jeg havde næsten opgivet at finde, hvad jeg søgte, da jeg traf et sted så upåvirket af verdens rædsler, at jeg ikke kunne tro mine egne øjne. Med forsynet spurgte jeg mine forundrede øjne, mon det du ser er gengivet med al rimelighed af mine sanser intakte, eller forstøber mig af der det skel, som adskiller min sjæl fra resten af verden. Og en udmattet munk falder omkuld som et lille barn, og barnet gnider de prøvede øjne, og denne bevægelse fører indad mod den umulige, øjeæble sandhed. Intet brænser, intet knækker, den fysiske realitet er uomtvistelig. En fysisk realitet, så let som en fjer. Altså overværer jeg, hvorledes den raske fugl flyver hen til den tungere and, og da dette sandelig er livet, begynder fuglen at drille den svære and, for ikke at kunne stige nok. Men dette sted lader anden svare ganske mildt. Men hvem er du, fugl, som ikke kan svømme på ponten, fikst som en and? Og der bliver samtalen afbrudt af en distræt kat, som kommer til. Og katten nusser sin pels og misser med øjnene mod solen, og alt som den strækker sig, mener den at høre, at sådan mumler en herlig fred. Og bag om ponten og dyrenes fortrolige kævlerier står det lille hus med sin stue, og de to tilstødende værelser ser hvilende, som om andagten er slået ned her. Husets vinduer er opslået, og en brise farer gennem huset og afbrydes af intet, men kommer og går, som den lyster, som om den er imiteret af selve huset. Og en dreng kommer ud af huset, og han åbner lågen ud mod lysningen, ser sig over på ponten, og han giver sig til at lytte til dyrene, som bestandigt sniksnakker. Han strækker sine arme mod himlen, en defensiv himmel, søvnig måske som ham, af knottende guder forskånet, og næsten tom som en rømmet sal, væk af krigens storm og drøm. Og nu er jeg lavet en fejl her, så nu er jeg jo lidt meta, fordi jeg har krøllet det her for meget. Så. Tekst 2. Der er steder, som er velanbragte af regnbuer. Der er åbenbart jord velsignet af hvile, som en ark af undtagelse, der hæver sig over alt moras. Menneskevenlige klimaer, sol og vind ganske lige, som om en slags meteorologisk perfektion er kommet. Fjern af ørkenen, de ukuelige lejre, den knastørre vegetation, de bundne brode og den brutale jungle, hvis vækstbetingelser er ovenud manierede. Og fjern af den arktiske verden, de sorte fjelde samt den rødvilde isbjørn, som får sværere og sværere ved at skaffe sig føde. Dog er det altid sådan, verden har overbevist mig, ud over åndedrættet som sådan, åndedrættet som det ondes gennemgang, er åndedrættet børnenes rædselsslagne nat. Den ensomme nat, som mylder med mareridt, den evige mørke skov, bestandig i åndedrættet, i hvilken ulven optræder, bedst som den lusker gennem lysningen. Men faktisk er det blevet sådan, at ulven lusker afsted som noget vandæret, som en klovn. Dens røde næse er svullen, som om den er forkølet. Menneskehænder og menneskemagt har nedsaget dens vildskab. Ja, hele naturen er kontrolleret af den overlegne race. Jeg må være faldet i søvn. Jeg drømte naturligvis om frygtindgydende stunder, alt mulig fare, så sandt som søvnen undslår sig enhver snærende samtidighed. At min mørke hud blegner, dette moderate klima, som en albino forvist til ørkenen, men er der. Vågen forstår jeg, dette afsnit skal være tilegnet huset ved ponten, ikke min livslange kval. Således farer en opsigtsvækkende stemme gennem lysningen. Peter, Peter, hvor er du gået hen? Har du forladt huset igen, og har du åbnet lågen på ny? Stemmen er gammel, stemmen er skinner, som om den forsøger at nægte fordelingen af kraft spredt over tid. Der er noget, der ikke stemmer. Må ikke dette fabelagtige territorium få drengen til at overhøre depechen? Og sidder han ikke som børn bedst og snakker med dyrene, ungdommens internationale? Dog bliver drengen indfanget af tumult, for en delegation af jæger og slagtøjsidioter samt yderligere en industri af medløbere dukker op i lysningen. Da netop valghornet, dette ærkehabsburgske instrument, den indoeuropæiske forbandelse, det begynder at trutte. Og Peter, som var skabt til strygere, og snart efter mere tingeltangel af en stødelige former, forkromede instrumenter, hvis kraft og vælsk af bum og brag frapperer alt,
som har levet i lysningen. Men Peter, denne raske dreng, svarer de fremstående. Vi har det godt her, vi lever trygt her. Skulle luskebuksen komme til egnen, har jeg og de andre dyr fundet på en genialsk fælde. Vil I se, hvordan den virker? Prompte flår ritmesteren drengen ind i haven igen, skræmmer katten væk, skræmmer anden bort og fuglen, som tager himmelflugten. Nu skal der snakkes med bedstefar om verdens beskaffenhed, om verdens alvor, om verdens generelle og udsatte nationer, samt om den hærgende ulv, hvis genkomst netop er rundet af døse lov. Aldrig får menneskeheden dagdrømme, bestandig af udsatheden. Ulven har allerede slugt, både kæt og sendt. Og denne alarmamok, som jeg har set så mange gange før, infiltrerer bedstefars centralnervesystem, hovedsædet for alt liv, alle lemmer, som en rokke, der langer ud efter en uforberedt sommerfugl. Og bedstefar giver sig til at ruske Peter, hvorfor hele entouragen er der overhører, at Peter er kommet op med en stolt og sindrig fælde. Ak, det er spildte ord. Naturfred, den store internationale, bedre lydhørhed er påkrævet. Men Peter er omringet, alle står på lur, alle er bange. Det, der siges, forguder alene handlingen, den, som relaterer sig til nødværge og panik. Støjen er primitiv, støjen er enorm. Kun epileptikere og de virkelighedsfjerne forestiller sig lunde dem hensides af rotteræs. At søsterregnbuen tillader den slags, undtagelsens marmorerede ark, menneskeheden, som lærer sin fejl, menneskeheden, der finder en form for hvile, akkumulationsdoktriner, rovdriftsunåde, fordragelige samfund, solidariske med andre fordragelige samfund. Men epileptikeren, et forvirret menneske, forestiller sig, at man kan bringe hvile. Hvile over landet, hvile til modersmålet, som en dansende pause, som en uforhindret brise, skønt den driftige ved, knap og snap er ordkædens fræsen, den altoverskyggende bestemmelse i forhold til målet, hensynet til den produktive lingvistik. Altså er der ikke pause, men sikke en trængsel, sikke en strøm af samkørte og overophedede principper, præcise formaninger, præcise forholdsregler, varsler over det hele, og der er frygten og åndedrættet, den epileptiske krop, som må arbejde konstant. Således er alt i verden kidnappet, og handlingen, den eneste, glider uhindret mod sin fuldendelse, døden. Postyret bliver mere og mere infernalsk. Valdhornet blæser til krampagtige stigninger, som om tartarerne har udset sig til den, der er reservetropper klar, skulle slagtøjet forstå. Øde hen ligger den overmandede klarinet, denne strækmarch, for dukkelignende garnisoner, kujoner, medløbere og sodomitter, løbende mod et kvindagtigt klimaks, som derfor skal komme. Og buksetrolden, altså ritmesteren, træder frem. Den ufri regnbues androgyne nar slår fast, ulven kommer, ulven er kommet til de mange pontes land. Således antændt og omkvædet tager tingene fart. Jeg er på nippet til at græde, men jeg må koncentrere mig. Jeg kan se, at bedstefar festner derudad, hamrer løs, saver løs. De døsende gardiner flår han indenbords. Det minder om troll og et overgreb. Det, som hastværket antyder, er: I gardiner, du brise, hvem som helst af jer er den egentlige sønder. Jeg får lyst til at råbe, der hvor barrikaden bygges, kvadreres børnenes leg, børnenes frie udfoldelse, såvel som ånd og kreativitet, puls, hånd, sind, sommerfuglens artiskokker. Men hvem giver sig til at råbe mod brændingen? Men dog, det lukkede rum, alle afspærringer, de fører til Siegfrieds storhedsvanvid. Det ser måske ganske ubegribeligt ud, men ikke for katten. Med stiv hale kryber den forviste op i træet, med stive fjer sidder anden og ryster, hvor er fuglen fløjet hen, væk fra udgangsforbuddet, nattergalens totale afasi, væk fra læderhoser og hærens perverse promenade,
hvor mænd er søger, hvor mænd er stik-i-drenge, mappedyr såvel som kællinger. Men du, som er passiv, men du, som er aktiv, sig mig engang, hvad foregår der her? Et hus kan antage rigelige former, bunker, brudesvite, børnerede eller en tretalsbaseret kristen akse, såvel som et uendeligt rum beriget af en farende brise. I det sidstnævnte rum, hvor uendeligt det end er, forestiller jeg mig, at ilten kommer og går som et udsagn om velvære. Hvorimod den kristne besættelse af rummet, korsets dødsstivhed, her lederes den svulmende masse af ilt. Jeg fik øje på Peter, inden besættelsen indtraf. Han svævede fra stue til værelse, og fra værelse til stue, som om han nedbrød væggen og overkom loftet. Det var som om fraværet af mure, fraværet af restriktioner var astronautisk. Nu vakler drengen fra værelse til værelse. Han minder om et genfærd, men dette genfærd er rødvildt og stækket. Det flyder ikke gennem væggene længere. Hvor der var hus og rummelige sidefløje, er der opstået en bunkerstruktur eller en fæstning. Og stuen er udgangspunktet, forsvarets centrum, det dødbringende cockpit. I denne stue sidder den opildnede bedstefar. Bestandigt vil han forhøre drengen, bestandigt harcelerer han. Har du lukket alle vinduer, tjekket arsenalet af dåsemad, inden det videre, sig hvornår det indtræffer, ved ingen. Der findes et sted i hjernen, det er et fabelagtigt sted, volter og krummelurer, saltomortaler og lysninger, afsideslæggende distrikter for børn, hvor ulven lever i bedste velgående, fri i forhold til den overmenneskelige besættelse af hemisfæren. Og jeg har døjet med lidelsen, og jeg har henvendt mig til disse distrikter, og disse distrikter har svaret. Her i det ydre vil ingen vide dig. Se i lyset af dette morbide alarmberedskab, hvem kan tro, at akrobaten jonglerer frit? Han er også bange som Peter. Nu ser jeg, at Peter træner hvad som helst, fysiologisk, psykologisk, uafbrudt, da solen vitterligt kan udbrænde når som helst. Lad mig pande i stykker igen. Der er ingen overgange, der er ingen barriere netop her. Frasen er paratheden, hånden er honørtegnet, kroppen den ånd, som er reguleret af den invaderende fraseologi. Hvis jeg var en modigere mand, ville jeg nærme mig garden, om huden min var alabast og brøle. Denne forskudte oblast har ikke set ulvens slag i over 100 år. Og så vil man se mig an, en sort munk, en nedvurderet dragdriver, og så smide mig på porten, som om jeg bare rabies. Men den ultimative afmagt har en kærkommen fond, og i denne fond ifører jeg mig en ulvemaske og trænger ind på Peter og konfronterer ham. Se her, min dreng, det er blot mig. Ulven er udryddet. Men drengen stiger på den fremmede munk og kniber øjnene sammen, ved ikke, hvad han skal tro. Den xenofobiske aktivitet, den fremmede, som rækker hånden frem. Ideelt set, så har man en budbringer, man har en dreng, og hvad sker der så? Det knipske rum, den paranoide central befries af dig, som om en højere magt ønsker at intervenere i forhold til mennesket. Men Peters hovedskal, hans forstand er blokeret. En motorvej er nødtørft, englen uvedkommende. Og drengen lukker af, og rummet kommer på plads, krymper hurtigere end forventet, og dernæst stormer han ind i stuen og videre til det første kammer, hvor han vender om, tager turen igen, hen over arsenalet af forsvarsudstyr og nødblus, hop over i feltsengen i hovedkvarteret i midten, som om noget mangler, som om kommandovejen forbliver usikker. Jeg fortæller Peter, at striden er over. Jeg fortæller drengen, at jeg spår en god høst med masser af hvede, raps og majs. Jeg fortæller ham, at det korsfæstede rum, samt treenighedens kvælergreb, er overkommet af velstandens velgørende triumf. Og den totale krig, 2 fronter, 3 fronter, morderiske trianguleringer. Projektilerne suser over landjorden, gennem luften, pløjer havet op. Men hvad, som er hensides kamp, drengen genkender det ikke. Lidt lang tekst. Som alt andet på jorden er flugten en kompliceret størrelse, differentieret. Jeg iværksætter en panisk flugt over stok og sten gården.
men delegationens løbere får fat på mig. Som man ved, har den habsburgske maskine tradition for at indfange og afrette vilde hunde fra Dalmatien. Disse bæster gør af mig, instrumenterne koger over, instrumenterne syder, som om de forsøger at forlade deres irrgange til fordel for en mægtigere orgasme. Med hovedet nedad bliver jeg klynget op i et træ og ser verden på den anden ende, ledsaget af pauker og tamburiner og gjaldende bækkener. Snart den tændte musik, siden det dalmatiske gab, dets tænder, den selvantændende frode, adskillige jægere, sekundanter og trøjter samt dette, min illusion om dette sted, der braser sammen. Jeg begynder at glide ind og ud af bevidstheden, hist, hvor terror svipser, et skønt sted, hvor mennesket besinder sig på ulven og vice versa, alle ædende af skabelsens store digekopper. Men lige så snart jeg åbner munden for at drikke, får jeg øje på Peter, som farer frem og tilbage mellem fortets værelser. Nu bøjes han korporligt over en forsuret lektie. Nu, allerede nu, herude, hvor han giver sig til at kløve afsindigt, som om hans muskelmasse ville trodse tyngdekraften. Punktum. Ja. Og så står der så nede under, at den er broderet over Peter Ulven, som det forhåbentlig fremgår. Så. Tak.